I har fyldt os med løgn om Irak. I har fyldt os med løgn om Syrien. I har fyldt os med løgn om kontanthjælpen. I har fyldt os med løgn om nødhjælp. I har fyldt os med løgn med hvad som helst. I har fyldt os med løgn, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. I har fyldt os med løgn om Aleppo. I har fyldt os med løgn om kontanthjælpen. I fyldt os med løgn om Irak. I fyldt os med løgn om Libyen. Ja. Dette var elin Josefina Smith, 17.12.2016.